Ja. Moskau, Moskau, hvad sagde du kun nu? Hvad sagde du kun nu? Blå, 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 blå. Moskau, Moskau, hvad sagde du, Victor? Vil du have lidt pesto på? Bop, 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 bop. Jorli, tjani, hey, lille, lille selvdalerne. Moskau, Moskau. Moskau, Moskau, hvad sagde du, Minik? Vil du gerne have lidt Chris Palmgren? Moskau, Moskau, hvad sagde du, Minik? Og den nye rytmik. Jeg tror, jeg tænder på en pølse. Nås. Der er ikke noget at komme efter. Det er der slet ikke, lille. Og to fra. Og to fra. Og to fra luksushotellet, der hæger. Døjer mig og vi to. Ja, vi spytter på jer, lille O-ringe. Og vi spytter, og så spytter vi bagefter på mamma nu. Nej, ja, så spytter vi på Jacob Riis og hele ramassangen. Hvad sagde du, var lille? Hvad sagde du, var lille? Nå, kan du rumme det? Hvad, Arne? Altså gik jeg hen og så en røghøj. Nej, så gik jeg hen og så en brohund og et lille dul, og ved du hvad så? Så havde hun den lyserøde fræk. Så begyndte jeg at gå i de lyserøde strømper hver dag. Hver dag hen til mine luksushoteller.